Hej og velkommen til. Jeg er Pia, og jeg er Palsk Rap. I dag skal vi fortsætte med mit design team projekt fra Louise Heinzel, og det er den, der hedder Dog Lovers Notebook A4. Og I kan finde den inde på Etsy.com. Og der skal I så bare finde Louise Heinzel. Og det her, det er mit februar udgave her. Jeg skal lige være med her på computeren, som jeg plejer. Og der var lyd på. Super. Kittet består af en masse. Der er både ephemera og hvad de ellers sidder derude af. De har jo så mange navne. Der er en masse sider her. Der er nogle blomster, man kan klippe ud og... Der er nogle sider her også. Og jeg har allerede valgt de sider, som jeg skal bruge inde i min journal. Det er bare lige for at vise jer, hvad det er. Og så ikke nok med det, så kan man få, eller man kan købe, tre slags kit inde på hendes side også. Også med doglover. Men det hedder stamps. Det vil sige, at du kan tage det over et tegneprogram eller... Word-program, eller hvad du vil, og så tage billedet og gøre større, mindre, og så proppe noget i baggrunden. Her der har jeg valgt at bruge kaffepapir som baggrund, og så har jeg sat alle hendes hunde ind her, som I kan se. Og det er alle tre kits, der er her på dem her. Så det er jo bare at prøve sig frem og se, hvordan man kan få sit kit til at fungere for en. Og så følger det her linjeret med. Derudover, der har jeg så fra nogle af hendes, det er også fra kittet af, tror jeg nok. Vi har også fået nogle gratis kit, eller man kan få nogle gratis ting og sager inde på hendes side, også når der man køber nogle forskellige ting, og der er det her noget af det. Og den her, den er for hendes Nostalgic Bird. Og jeg kan ikke helt huske, om den her den er med i kittet eller ej. Og den her, det er bare min kaffepapir. Så det er i hvert fald, hvad der er at vælge mellem her. Og det er en del, vil jeg sige. Og jeg har også nyt, så jeg har jo allerede klippet noget ud her. Jeg skal prøve at se her. Jeg har klippet ud. Men det, jeg har tænkt mig, det er også, jeg har tænkt mig at sværte alle siderne her, jeg har lavet. 1, 2, 3, 4, 5. Hvad hedder det? Signatur hedder de. Og det med vilje, jeg har lavet dem sådan lidt med forskud af hinanden, og nogle er lidt længere ude end andre, og jeg synes, jeg vil prøve noget nyt, end at bare køre den der totalt kantet. Man prøver noget nyt her i. Og der er også alle hendes... Der er også sådan et sæt her. Det hedder Junk Journal Card, mener jeg, det hedder. Og jeg har fundet lidt forskelligt frem her, som I kan se. Og kuverter og noget nodehaløj og noget papir for en bog og sådan noget. Men det vi skal i dag, det er, at vi skal have gjort vores cover færdigt. Jeg har også lige klistret den her på her. Og herover. Og så har jeg sat den forskudt af hinanden. Eller ikke forskudt, men sådan, så den ene er lidt mere oppe end den anden. Fordi jeg har tænkt mig at lave det sådan, så man kan køre den hen over her, sådan her. Så man får sådan en lidt sjov en. Og så skal man vende igen bagpå. Men alt det kommer vi tilbage til senere. Vi skal have lavet frontsiden her. Jeg skal lige have en tår af min kaffe. Jeg skal lige se, om jeg kan gøre sådan her. Det synes jeg rigtig, rigtig med zoome. Ja, jo, det gør den for meget. Vi prøver der, så må vi se, om det hjælper lidt. Vi kigger og ser, om det hjælper. Nå,
Jeg har besluttet mig for, at den her, den skal være min forside, og det her, det skal være min bagside. Sådan her. Og så vil jeg sætte den næsten helt ud til kanten, sådan, så det matcher også med bunden og toppen, at der er lige meget herude. Og herinde, der skal jeg så have lagt noget andet. Jeg tænker, vi bruger det samme silke til at køre lige ind over her og ind over her, så vi har simpelthen samme struktur hele vejen igennem i alle vores bukninger. Og så derudover, der kan vi eventuelt bruge det her. Det er en gammel bordløber, jeg har købt over i Netto. Jeg tænker, hvis man nu vender den om, så kunne man måske bruge den her. Og se, hvordan det vil komme til at se ud her. Som sådan her. Det ville jo også være meget pænt, og så med måske en blonde ud over måske. Der kunne vi måske tage, lad mig se, hvad har jeg her. Den var der. Der kunne man måske tage den her inde bagved. Vi prøver lige her. Vi klipper lige noget af, så kan vi altid lige lave en test. Det er da i hvert fald det bedste af det. Sådan der. Og vi tager bare et bredt stykke her. Sådan der. Så laver vi bare lige sådan en lille test her. Så det kan sagtens dække det hele her. Bare lidt skævt. Men så hvornår laver jeg noget, der er lidt? Aldrig, tror jeg. Sådan der. Og så den der. Ja, så det kan man godt. Og så hvis vi bukker den her. Sådan der. Nej. Det bliver noget værre ud. Lad os hoppe ud i det. Så kan vi proppe den her på bagefter. Jeg tror kun, jeg bruger den her. Og der mangler jeg lige noget af min lim her. 2 sekunder. Jeg skal lige hitte ud af, hvor pokker jeg gjorde den. Jeg har jo lige haft noget undervisning her i weekenden jo. Så har jeg proppet det hele op i min, lille dims her. Jeg tænker, vi bruger den her, eller også... Nej, ved I hvad? Vi bruger den her til den her. Ej, det er godt nok tid siden, jeg har brugt den. Men så kan vi bruge det til noget af det andet her. Det er meget vigtigt, at man lige nuller det her af her. Jamen, så var det godt, jeg ikke tog neglelak på i dag. Det var ellers min mening, at jeg ville sidde her med min morgenkaffe og så sidde og lægge neglelak på. Sådan der, ja. Jeg synes, den er cirka lige ud til kanten her. Også ned igennem her. Og det stikker bare virkelig. Det er sådan noget spritagtigt hov. Jeg glemte at starte mine tæller her. Det er vigtigt, at jeg holder mig inden for den der time der. Sådan der. Det er nok vind og skæv, men det gør jo ikke noget. Så trækker jeg lige ud i det her. Så sørger jeg lige for, at midten her først bliver limet ordentligt. Lige så bukker jeg den her. Så vi kan få stoffe med rundt her. Kan vi rive lidt i det her. Sådan der. Og vi skal jo bruge det samme indvendigt også. Kan man se, at jeg har kommet lidt ud over kanten her, men det gør ikke noget.
Anden side her. Når I arbejder med de her papkasser her, så pas på, at I ikke får dem bukket, fordi så kan I godt risikere, at jeres junk journal også bukker. Jeg håber ikke, at min kommer til at bukke, fordi jeg har fået den bukket lidt for mange steder efterhånden. Jeg har været lidt hård ved den. Nå, men jeg skal lige hurtigt have noget alt det her lige med fingrene her. Så kan vi se her. Den her vej her. Jeg tror lige, jeg tager min... Jeg har lige sådan en lille trap hen her. Godt noget her. Sådan der. Jeg kunne ikke finde min bomfolder. Så må man lige prøve, hvad man har. Fint nok. Så tror jeg, skal vi bukke den ned her. Det tror jeg, vi gør. Vi bukker den pænt ned over her, og så også ned i bunden her. Hvor langt ned kører den? Den kører cirka sådan her. Ja. Det prøver vi bare på her. Det gør det lidt nemmere. Sådan. Så går vi nok over her. Jeg snorer af her. Sådan der. Og der sidder bare lige på fingrene, skal jeg lige hilse at sige. Vi skulle lige bare lige klippe et af den her. Så kan vi også bruge den til et eller andet sjovt. Og jeg valgte simpelthen at lave en film igen på dansk her. Fordi jeg har fået rimelig godt feedback på min danske junk journal, jeg lavede der til jul. Den var en stor succes, synes jeg. Og så er jeg der følger mig. I alle sammen kunne i hvert fald lide den. Kan I i hvert fald udtrykke for. Så det stoler jeg selvfølgelig på. Så. Kan vi tage noget lim af her, så vi kan bruge bordet oven her. Jeg kan lige tage en tår, mens jeg lige piller lim af min anden hånd her. Det er de sidder fast, de her. Det er noget kraftigt lim, det der, skal jeg lige sige. Men min bogbinderlim, den burde også kunne fungere dertil. Sådan der. Og så kan vi lige vende den rigtige vej. Jeg har gjort det, at jeg har lavet dem her blive på jo. Og de lange af dem tænker, at jeg skal vende nedad. Hvor det er, jeg så måske vil proppe nogle charms på eller andet. Det ved jeg ikke helt endnu. Det synes jeg, at vi lige skal vente og kigge på. Så vi kommer så langt.
Så kan vi putte den der på der, og så skal jeg lige have et... Jeg skal lige have et, et kort hernede. Hvis jeg kan finde det, vel at mærke. Nej. Den er der simpelthen ikke. Nå. Så er der ikke noget at gøre. Så må vi bruge noget andet. Det er fordi, når der er vi lige med den her på, så skal den jo være helt glat ud, jo, ikke? Lad mig lige se, om jeg ikke har et eller andet. Nej, det har jeg ikke. Ikke lige inden for rækkevidde i hvert fald. Jo, vi har det. Jeg har jo den her fra Tim Holst af. Nå, ved du hvad, jeg tror faktisk, at jeg putter det limen på den her. Godt ud til kanterne, så de ikke vipper op lige pludselig. Det vil være rigtig, rigtig ærgerligt, hvis de lige pludselig går i stykker. Ja, der kommer ikke så... Jeg undskylder lige lyden her. Der kommer ikke så meget lim ud, i forhold til hvad man skulle tro, når det er sådan en stor en her. Vi skal jo gerne have det tværet så meget ud som overhovedet muligt, så det bliver ensformet. Sådan der. Så tager vi den op her. Kan vi se, hvordan den selvfølgelig på hovedet, det er klart. Og så sætter vi den så langt ud vi kan her, så langt ned her. Den tror jeg, den sidder meget godt. Så tager vi lige den her. Rigtig godt det her. Sådan der. Vi laver lige den bag til os. Vi lige passe på, fordi der kommer lige på her på bordet. Jeg kan lige se, om jeg kan nulle det lidt af her. Og jeg beklager. Det var bare min alarm, der fortalte mig, at klokken den er nu 1. Og at jeg faktisk skulle tage mit medicin. Men jeg kom lidt sent op. Lidt meget sent. Jeg har været lidt dårlig i nat her, så... Ja, sådan er det jo. Det er, hvad der kan ske. Så jeg fik mit morgenmedicin lidt meget sent her, så... Jeg skal helst prøve at strække den, så længe jeg nu kan. Undskyld, altså den der alarm der, der er nede under her. Så, lad os se her. Yes. Jeg vil bare lige sørge for, at der ikke er for meget våd lim her. Og vi skal lige have den der. Sådan der. Og vi gør selvfølgelig det samme herovre.
sådan er. Og der. Det kan indtaget være, at jeg har noget blonde i mere sådan... Og nu glemte vi også lige at gøre det, som jeg sagde, jeg rigtig gerne ville. Jeg vil jo gerne lige sværte kanterne her. Så jeg tager lige den her oxidblækken her. Den hedder Vintage Photo. Lad os lige se, om vi kan gøre det. Jo, så får den lidt mørk kant. Det gør jo ikke noget, jo. Så. Fedt nok. Jeg vil ikke spore. Så kan vi også lige kantner den her, så det ikke ser for lyst ud her. Sådan der, ja. Så kan vi lige herover. Det var lidt øver, at jeg glemte det, men det gør ikke noget. Jeg skulle lige se, om jeg havde vendt papirene ens. Men jeg tænkte lige, nej. Men nu jeg havde lagt den ene skæv på. Det her ende også. Jo, der kan vi lige skal lige... Nej, der sværter vi også bagefter så. Sådan der. Jeg skal lige have en tår med en kaffe. Et øjeblik. Okay. Jeg fik bare lige en besked på min telefon her. Som jeg filmer med. Jeg tror, den er der. Sådan. Så. Jeg kan lige finde dem her. Det er dem, jeg gerne vil have indvendigt jo. Jeg kan ikke beslutte mig for, om jeg skal have dem. Sådan her. Eller om jeg skal have dem. Sådan der. Normalt er hendes papir sådan her. Men ja, det ved jeg ikke rigtigt. Det bliver jeg også lige nødt til at vente med, fordi vi skal lige have lavet den her. Og det skal vi jo bruge den samme her. Jeg skal bare lige sørge for, at det er lige bredt. Kunne jo selvfølgelig bare have lavet... Ja, lige bredt, det er jo lige meget. Kunne bare have lavet en stor jo, til at starte med. Det blev godt nok bredt hernede. Her, der er lige et lille stykke der, vi kan bruge senere. Det passer meget godt her. Det skal vi så lige have lagt på et andet stykke karton. Og hvor gør det? Det gør det.
Det er det karton her, vi lavede her. Vi har brugt det. Den har den samme højde. Super. Så bruger vi den. Det skal så passe med den der sidder derinde. Så det passer med den der kant, der er der. Så vi tager lige, lægger den her væk. Sådan der. Vi tager vores lineal. Og den her. Så vender den lige om her, så jeg bedre kan se, hvad jeg laver. Jeg tror, det passer meget godt sådan her. Passer det så ikke mere, at der er 5 signaturer, så er det 1, 2, 3, 4, 5. Jo, det gør det. Super. Vi prøver lige der og ser. Vi kan jo selvfølgelig også lige måle op, bare lige for at være helt sikker, ikke? Med den her. Fik jeg nu rykket det hele her? Nej, det tror jeg ikke. Hvad var det, den hed? Den hed 4 cm, vi havde indeni. Den vil slet ikke lukke ordentligt til her. Den gaber. Den er blevet træt. Nå, men 4 cm. Så tager vi lige min diamant her. Og så kører vi et kniv ned igen. Sådan. Er det ikke også bare en sød ting, når min mand han kører ude i hverdagene, så siger han, så savner han mig en gang imellem. Eller ikke, han savner mig en gang imellem. Han savner mig hele tiden. Men når det er rigtig, rigtig slemt, så går han ind og lytter på en af mine film, fordi så har han min stemme. Det synes jeg sgu bare en sød ting, det der. Så ja. For vi skal jo ikke bruge det her, vi skal jo bare bruge et mindre stykke karton. Der kunne det lige have gået roligt galt her, tror jeg. Og alligevel ikke, fordi det skal jo gerne kunne holde mine sider. Og mine sider er rimelig tunge. Så hvis den der kommer på der, kommer papirerne altså ud over kanten her. Og det er ikke så godt. Så jeg tror ikke, at vi laver en hidden spine den her gang. Jeg tror, jeg putter det her på nu. Det gør jeg. Ja, jeg putter det her på nu. Og så putter jeg siderne på bagefter. Og helt op til kanten her. Det har jeg lige ikke taget højde for, at jeg har brugt det her pap her for en kasse af. Det er jo noget bredere end almindelig karton, man bruger ellers. Eller chipboards, eller hvad man nu bruger, ikke? Sådan der. Så lukker vi den her på her. Lige midten her.
Nå, men så kan vi jo bruge den anden som skabelon jo. Så når det er, vi lige skal have lavet hullerne her. Altså det her, det klipper vi lige sådan en lille tand længere ude her. Fordi så kan vi flosse det. Sådan der. Dem gemmer vi selvfølgelig også, de der rester der. Sådan der. Og så putter vi dem her på herinde, tror jeg. Her. Ja. Nu skal vi også putte den her inde i. Nej. Vi kan farve et stykke, og så kan vi putte det udenpå, sådan så vi alligevel dækker vores syning og sådan. Jeg bliver så tør i munden i dag. Det er helt vildt. Sådan der. Nå. Kan vi godt lige lægge den der væk. Så skal vi bare have klistret det her på her. Lægger vi det lige herover. Og igen, jeg undskylder lige for lyden, der kommer. Man kunne jo også have valgt at lave noget flip her med ydersiderne her. Eller coveret. Men fordi vi har så mange signaturer i, så springer jeg det over. Sådan der. Den her op her. Den vender rigtigt. Fordi vi ikke med dig der. Sådan her. Side her. Og vi har ikke noget, der er vådt, nej. Og ellers så kan man jo lige lægge et papir ind under, hvis det var det, man var i tvivl om. Men jeg håber, at I sidder og laver noget sammen med mig, og hvis I gør, så smid det endelig op inde i gruppen. Det, der hedder Palscrap. Fordi jeg vil rigtig gerne se, hvad I også laver. Gruppen er jo for os alle sammen. Jeg har godt nok sat den til, at jeg skal godkende opslag, men det er fordi, at der var så meget negativt på et tidspunkt, at jeg tænkte, nej, det synes jeg ikke rigtigt, jeg vil påvirke gruppen med. Men der har heldigvis ikke været noget i meget lang tid nu, så det er jeg rigtig, rigtig, rigtig glad for. Nu har jeg jo også nogle super gode venner nu inde på gruppen, eller inde i gruppen der, og det er jeg bare så glad for. I alle sammen, I er nogle skønne mennesker. Så.
så skulle du gerne ikke komme til at bule overhovedet, medmindre selvfølgelig det får vand. Sådan der, så. Det er da fantastisk, det her. Kan vi prøve at se, hvordan det vil se ud, når vi så putter dem hen i? Selvfølgelig ikke. Jamen, helt andet, jo. Ja, så lige nu går den lige næsten til kanten. Kan I se det? Jeg synes, at jeg overvejer måske også lige at klippe nogle af de andre sider der, men og dog. Fordi det ser jo meget godt ud, synes jeg. Ja, ikke? Hvis det ser rigtig godt ud, det her. Nå, vi skal fortsætte med vores cover her. Hvad siger du, lille Lucy? Hvad siger du, lille skat? Hun kapte lige, kunne jeg høre. Prøv at se, om vi kan få noget af det her. Nå, jeg har sådan en spray. Den er rigtig, rigtig god, faktisk. Den her. Ajax krystal til glas. Den er altså rigtig god. Også til fingrene, kan jeg lige se. Åh, jeg spredt over på det hele om bagved. Jeg skynder mig lige hurtigt at tørre af. Minder vi det om her. Og så bruger jeg så en fiberklud. Den samler simpelthen det hele op her. Sådan der. Det var en hård omgang, det her. Uha. Jeg kan jo lige efter her. Jeg skal gerne have den helt tør. Sådan. Der. Så har vi fremsiden her. Nå. Vi lægger den lige sådan her. Louise Heinzel har også lavet et kit, der hedder Rom. Eller Rome på engelsk. Det lavede jeg jo også et design team projekt med. Og der har jeg så taget nogle af hendes ting derfra. Det sagde jeg også i etteren. Som jeg tænker, vi kan komme til at bruge. Nu har jeg klippet det hele ud. Sådan der. Alt det her. Og så var der også det her. Det vender jeg så bare om, og så laver jeg noget decoupage på det her. I stedet for. Og så var der også nogle tabs her. Jeg skulle gerne være 5 styks. 1, 2, 3, 4, 5. Fordi det tænker jeg, det skal jeg have på min signatur, når vi kommer så langt. Sådan der. Og så tænker jeg, at vi skal have den her. Og vi skal lige have fjernet de her knapper her. Sådan der. Prøv at se, hvor meget lim man får på fingrene nu. Det er næsten ikke til at kan få en føling på fingrene her. Det er rigtig ubehageligt. Nå, skidt pyt. Sådan der. Så jeg tænker lidt, at vi skal have sådan en her på. Og nu har jeg jo valgt, at min journal her, den skal hedde Susie. Og hvorfor Susie? Det er fordi, at jeg har haft en rigtig, rigtig sød barndomsveninde, der hedder Susie. Og hun var altid så glad for hunden. Det er jeg også selv. Og så havde min mor og morfar engang en hund, der hed Susie. Og det mener jeg bestemt også, at enten er det min faster, eller så er det min farmor og farfar. Så jeg synes, at den skal hedde Susie. Så jeg tænker, at vi putter den her på herover. Måske skal vi have noget burlap på os. Jeg har en rest her, som vi måske lige kan putte inde bagved her. Det vil være meget pænt. Lad os gøre det. Sådan der. Sådan der.
piller vi lige nogle af de her tråde af her. Dem gider jeg ikke at gemme. Men jeg gider godt at gemme de små her. Hov, der røg der lige en tand for meget af. Så klipper vi bare lidt til her. Sådan. Den her går ovenpå her. Som der. Og så ved jeg ikke helt, om jeg skal skrive det med sådan en gul en her, eller en sort eller en grå. Så jeg starter med lige at tage den her, og så prøve at skrive sushi med gult. Det er sådan en, der hedder... Nej, jeg kan ikke udtale det her. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg får lige at op her. Der var navnet. Det er til at lave lettering med, og det er en Tombow. Jeg vil se, om den overhovedet kan ses på. Sådan der. Det er ikke til at se rigtigt, synes jeg ikke. Skulle vi så ikke prøve at lægge noget skygge på her? Sådan der. Blev det pænt. Jeg burde lige kigge her. Nu kan jeg bare se al limen på mine fingre. Det blev meget pænt. Ikke det bedste, jeg har skrevet, men det blev okay, vil jeg sige. Eller skal jeg bare skrive det med min sorte her. Det tror jeg. Jeg tror, jeg vil tage den her væk her. Og tage en ny, måske en lille en. Vil det være pænere? Nej, vi skal have den store her. Vi tager den sorte i stedet for. Den bliver ved at bukke, når jeg kører ned her. Sådan der. Så. Bliver det fint. Mine hænder og arme vil ikke rigtigt i dag. De er vældig dumme, synes jeg. Jeg har også tabt en hel liter mælk på gulvet i dag. De er opereret her, så nogle gange så låser den, imens jeg har den sådan her, og så kan jeg ikke gøre en skid ved det. Eller også gør den bare sådan her, den strider helt ud i luften her, og så tager jeg bare tingene. Og det har jeg gjort i dag. En hel liter mælk. Sådan der. Så tænker jeg, vi skal måske prøve at tage en af de her små, og så putte på her. Enten der eller her. Jeg synes, det skal være der. Sådan der. Og så har vi noget bling bling. Lad os se. Hvad skal vi bruge? Hov, der var lige med tråd her. Jeg skal bruge lige om lidt. Så noget sølv der. Så skal det være sølv bling bling. Jeg har en rest et eller andet sted herovre. Jeg har også noget her, man kan lægge bagpå, måske. Ej, det bliver for meget. Jeg har lige en lille rest her. Man må lige sætte den her. Det bliver meget pænt. Lad os gøre det sådan.
Så vi tager og limer det her sammen først. Og så tager jeg min bogbinderlim. Den ligger der. Og jeg vil godt lige sige, pas på med at gøre jeres bogbinderlim varm. Gør I det, så bliver det meget sharp-sharp-agtigt, og så er det bare hurtigt i køleskabet med den. Jeg bemærker det, fordi jeg har siddet over ved en radiator. Og ja, alt mit lim blev bare sådan noget sharp-sharp noget, og det skulle så ødelægge det på den måde. Den her. Sådan, og så de her små dutter, der skal lige have en pincet her. Det er ikke den rigtige pincet, jeg plejer at bruge. Den fik jeg også brugt i lørdags, og ærligt så har jeg ikke lige lagt tingene på plads, som jeg skulle. Min mand og jeg valgte at slappe af bagefter. Også i går. Sådan der. Det er ikke meget pænt. Lad os lige prøve at kigge her. Jeg skal lige kigge op med min skærm, når den kommer så langt. Jeg synes i hvert fald selv, at det ser rigtig, rigtig godt ud. Nu har jeg min vådservietter, der ligger. Ja. Det ser meget godt ud, synes jeg. Så synes jeg ikke, at vi skal putte så meget mere på her. Jeg skal lige tørre det her. Lige med her. Sådan der. Det er ligesom, jeg lige kan tørre det meste af lige med mine fingre her. Nå, hov, vi skal også have den på, jo. Oh my god. Her kan det gøre. Vi tager bare den her. Og lige kører forsigtigt hen over her. Sådan der. Vi fikser den her. Så. Fine bambino. Og så tænker jeg, vi skal lige prøve at se, om vi kan travle noget af det her op. Så må vi se, om man har sat den skæv på. Bare lige passe på ikke at få det for meget ud her. Klipper vi det her. Min lille saks er også væk. Gør sådan her. Sådan der. Så vender vi der. Jeg går nok højt herinde. Så. Ej. Jeg håber ellers, I alle sammen har haft en dejlig weekend.
Som sagt, så havde jeg kursus her i lørdag, så det var bare så hyggeligt. Og de damer der, de er sat meget dygtige, vil jeg sige. De har godt nok rykket så meget begge to. Den ene plejer ikke at proppe så meget på sine ting førhen. Og den anden plejer at lave 3D. Så det er jo en helt omvæltning for dem, og skulle lige pludselig have en del ting på sine ting. Eller på det, man sidder og laver. Og de begge to har bare rykket sig så meget. Det er helt vildt. Og det er jeg jo stolt over. At jeg så har været med til at præge dem. Så det er jo dejligt. Det er godt nok svært for jer herovre i den her side herovre. Nå. Det gider ikke at travle rigtig så meget nede i bunden her. Jeg må bare være sådan her, så. Så gør vi bare sådan. Skip hyt. Put skidt. Så er det i hvert fald sådan herovre. Det er godt nok. Den bliver ved med at åbne sig. Vi skal så lige have lavet den der. Hvor har jeg nu gjort af den? Vi lægger lige de her sakse væk her. Jeg lige har fundet den var der. Den her. Og vi tager en syl. Vi tager en bog ned under. Sådan der. Kan vi se her. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, det passer. 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Så gør vi sådan her. Presser lige den her lidt ned. Yes. Og så holder vi fast på den. Sådan der. Drejer den lige lidt her, så jeg kan se, hvad det er, jeg laver. Det kunne være måske, at de skulle måle først. Ved I hvad? Jeg måler lige først her. Og så sætter vi lige en lille streg. Og vi skal lige prøve på den her. Og så den væk. Jeg skal lige have en tår med kaffe. Sådan der. Så, lad os så lige se her. Jeg tror, vi måler ned. Kan vi se her, vi har nogen, der kører oppe her. Og nogen er nede. Der. Så hvis vi siger, at vi tager 3 styks. Ja. Vi deler den op i 3. Det gør vi. Hvor lang er den her? Var den lige så lang som den anden? Ja, det var den. Super. Så den skulle gerne være 21 cm lang. Ja, så vi tager den på 7, 14. Og 21, det kan vi jo ikke. Det er i hvert fald 10,5 på midten. Det kan vi tage. Jeg tror lige, vi gør det herude. 10,5 på midten, det der. Og så tager vi sådan her. Det er 10,5. Vil vi gerne have den lidt højt oppe, eller vi tager den 1, 2, 3 cm nede, tror jeg. 3,5.
Nej. 2 centimeter ind. Det gør vi selvfølgelig også her. Jeg siger 2 centimeter. Så gør vi også herover. Først så siger vi 10,5. 2. Og 2. Bliver det for højt oppe? Og jeg ved det ikke. Lad os prøve at se, hvordan det kommer til at se ud. Undskyld, hvor mange gange, at den der diamant der, den kommer til at klokke ned i bordet hele tiden. Vi gør lige sådan her. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Så siger vi her. 1, 2, 3, 4, 5. Så den skal være her. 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 Og her. Sofus, kan du holde op med det der, skal jeg? Sofus, stop det der. Tak. Den her ser nok lidt skæv ud. Den er 2 centimeter. Jeg skal nok lige have en lille tag ned. Nå. Det kan vi vurdere her. Så gør vi det, at vi tager vores bog her og putter ind under. Sådan der. Vi bukker den op der. Lægger den sådan, så det passer her. Der. Vi trykker ned, sådan der, og der. Og så tager vi bare vores syl og stikker ned igennem. Her er den første. Her er den anden. Tredje. Fjerde. Og femte. Den går hele vejen ned igennem. Sådan der. Lad os se. Det var ikke meget, vi kunne se her. Til at gøre her. Det kan være, vi skulle tage en hammer her. Jeg plejer faktisk at have en hammer. Jeg kan nogenlunde se den der. Op i toppen her. Men det er også svært, fordi jeg har både stof på den ene side og den anden side, og jeg har gaffatape på den ene side og den anden side, og så har jeg det der Fabric Tac lim der også på den ene side og på den anden side. Så 1, 2, 3, 4, 5, ja. Så der er ikke noget at sige til, at det er svært at få den til at gå igennem.
Så det der er lidt skævt. Se, nu kan vi. Nu kan vi i hvert fald se dem. Det var i hvert fald mere end hvad vi kunne før. Så den trækker simpelthen limen med op for gaffetapen af. Så. Nå, det var det. Så er de klar der. Lad os så lige se, om vi ellers mangler noget her på vores. Nej. Så putter jeg bare de der på til sidst, når det er, vi har bundet på. Vi har det her her. Yes. Yes, yes, yes. Så skulle vi måske prøve at få en. Nej. Jeg kan ikke rigtig lave hul her. Jeg tror, vi springer derover med de der gængenoter, der hænger ned her. Vi tager heller ikke noget blonde på her, fordi der kommer heller ikke noget blonde på vores signatur ude i siderne her. Det har jeg besluttet mig for, at det skal der ikke være. Så lad os kalde vores kopper færdig. Jeg ved ikke helt, om jeg vil dekorere dem her, eller om jeg vil putte nogle poser på eller noget, men det må vi jo tage, når vi kommer så langt. Jeg vil godt lige vise, hvordan det her kommer til at fungere. Sådan der. De er nemlig rigtig, rigtig lange, dem her. Sådan der. Så når vi lukker den her, så kører den ene opad her. Så vipper man den lige op her. Og den anden her, vipper man nedad her. Og så kører vi rundt her. Og her. Så har vi den på hver sin side, sådan her. Så trækker man den rundt. Så vi får det samme bånd her, som jeg tog her. Vi prøver at se her. Det her. Sådan der. Og så vender vi den om igen her. Og så binder vi en sløjfe her. Sådan. Nu er det meget langt, fordi vi har ikke nogen signatur i overhovedet. Så når jeg kan se den her, skal jeg vist lige passe på, at man sætter den op nu. Så vi bliver desværre nok nødt til at lukke den på en anderledes måde. Hvorfor skal de også sy det sammen? Det er irriterende, når de gør det der. Den der er okay. Men det er den der ikke. Så de er ikke lige lange nu. Nå, det kigger jeg på. Nu vil jeg sige tak for i dag. Tak fordi du kiggede med. Det har været super hyggeligt. Og så håber jeg bare, at vi ses igen næste gang. Og husk, hvis du ikke allerede nu abonnerer på min kanal, så kan du gøre det lige under filmen her. Der er der en rød skrift. Hvis I trykker der, så går I ind og støtter mig. Ikke økonomisk eller noget, men I går ind og vælger, at I gerne vil følge mig. Og det er jo rigtig hyggeligt, synes jeg jo. Og jo flere vi er, jo bedre er det, og jo flere inspirationer kan vi få ved at gå ind og støtte hinanden og skrive nogle kommentarer og lige tommes op og alt det der reste, ikke? Og så hvis du gerne vil have en besked om, når jeg putter noget op hver eneste gang, så klokken lige ved siden af, hvis I trykker den, og så sidder der to streger henover. Det betyder, så får I hver eneste gang, jeg lægger op. Er den ikke med to streger, så betyder det, at I får det en gang imellem. Og hvis man sætter ned med en streg henover, det betyder, at du har slet ikke nogen besked overhovedet. Så ja, sådan er det jo. Men have en rigtig dejlig dag, og vi ses derude. Pas på dig selv, for der er ikke andre, der gør det. Hej hej!